i det røde hjørne fra CSA.dk. Alexander Kozmér! Han møder kæmperen i det blå hjørne fra Team Fightpit. Kristian Kjelsbak! Han er allerede træt af det. Han er allerede træt af det.
Kom ind. Værsgo, kom igen. Kom, Alex. Aktiv. Hey der. Øj, kom igen med den. Kom, øj. Værsgo, Alex. Kom, tip dem ud. Alex, come on.
Fucking fed kamp, man, du ser til det, man! Dommerne er enige. På dommerstemmerne 3-0. Herren vandt 2 ud af de 3 runder i det røde hjørne!